Min mor, hun har altid været rigtig god til at yde omsorg. Bare gøre, at jeg altid har følt mig meget, meget tryg. Min mor har jo altid hjulpet mig, da jeg var lille, og især når, hvis jeg slog mig eller blev ked af det. Min mor, hun er alt for mig. Min mor, hun er virkelig den bedste kvinde, jeg kender. Min mor, hun er der altid, når jeg har brug for hende. Min mor, hun er nok den person, der kender mig allerbedst. Min mor står altid klar til at hjælpe, lige meget hvad det er. Min mor, hun er virkelig sjov. Jeg har de bedste grineflip med min mor. Min mor, hun vil altid være der for mig.